Hej Sarah, mit navn er Isabella, og jeg har lavet den her YouTube-kanal, fordi det var rigtig sjovt at se, hvor det fører hen, og jeg er en lille smule skør. Så det første jeg vil lave er en konfirmationstutorial på hår, og det er en frisyr, jeg synes selv er helt vildt fed. Jeg kunne godt tænke mig på at gøre det, hvis ikke det var fordi jeg skulle konfirmeres næste år. Så det er lang tid til at beslutte mig. Men jeg synes, det er rigtig fed. Anderledes skiller sig ud fra de andre, så det er ikke bare sådan en helt almindelig klassisk frisyr. Den er lidt sjov, lidt skør og lidt skæv. Men jeg kan rigtig godt lide den, så lad os komme i gang. Woo! Det første du gør, er at basere hår rigtig grundigt igennem, for du vil ikke have filtet hår, når du laver den her frisyr. Det er bare nederen. Så derefter laver du en sideskilning, men ikke sådan en helt dyb, men sådan en rigtig fin lille sideskilning her, som jeg laver. Okay, min sideskilning filter lidt. Whatever. Nu gør jeg noget, som er lidt besværligt at skrive, synes jeg, men jeg prøver så godt jeg kan. Du tager derover, hvor du har den side, du har mest hår på, og begynder at sno det. Og hver gang du snor en gang, tager du hele tiden lidt mere hår ind. Og undervejs sætter du det fast med et hårnål, som du skjuler ind i snoningen. Det gør du indtil du kommer over på den anden side af hovedet. Så samler du bare håret i siden, og så begynder du at flette det. Du kan selv bestemme, hvilken fletning du vil lave. Jeg laver bare en helt almindelig fletning, men du kan lave sildebilsfletning, I don't care. Det bestemmer du helt selv. Det kunne være sjovt at gøre alle mulige sjove ting. Men det her, det er lige den hurtige metode. Så sætter du bare elastik i, og det er det. Du kan også gøre som mig, og så lige sætte et lille fint bånd i, og lave en lille sløjfe. Det synes jeg er super fint at tage lidt til konfirmationen. Du kan også for eksempel sætte de der små spirals i håret, for at give det glimmer og sætte diademer på. Der er mange muligheder til det her. Så ja, det var simpelthen det. Jeg håber virkelig, du ville min første video. Jeg synes, det var super sjovt at filme. Det kan jeg også se, at jeg står og danser lidt her. Det er selv lidt fjollet. Men og jeg synes, det er en super fin frisyr, og du kan også bruge den til hverdag, og den er bare super dejlig og super hurtig at lave. God, hvis du lige mangler en frisyr til konfirmation. Husk at følge mig, subscribe, og husk at følge mig på Instagram. Andrea Belleko. Vi ses næste gang.